Så er vi ved at gøre os klar til en cykelferie. Vi cykler for verdens fremtid. Ja, det ved jeg ikke, om vi gør. Men i hvert fald, så er vi ved at pakke alverdens ting ned i nogle cykeltasker og smide på cyklerne, som sidder ude bag på bilen. Og så tager vi ellers på cykelferie. Så er bilen ved at være pakket med cykeltasker og cyklerne. Døren er låst, så vi siger farvel og god cykelferie på Götakanalen. Nå. Så der er vi med sig en køretur, men jeg synes ikke, at den stiller skarpt, den her. Jo, så kommer det nu. Altså, vi kan sikkert nok få meget filmet motorvej, når vi kommer op ad i 4, men der er jo ingen som landevejen imellem Årsbæl og Rønne. Så er vi så lige kørt i land i Sverige, og på vej ud til omfartsvejen rundt omkring Ystad. Sådan, 11:57, og vi holder en pause. Vi er lige kørt ind på sådan en restefigur her. Eller har de ikke fået bestilt den sidste overnatning. Og så er der sådan lidt grønt område, lidt skygge og bordbænkesæt og et toilet. Så det er jo ikke så dumt. Så gå ned og spise Axel. Yes, og jeg skal lige hilse fra Leo. Det er jo ellers et temmelig køretøj, men når man så kigger ordentligt efter, så tænker man, hvad står der lige der? Står der narkofragt? Hvad så har du så, du? De er nysgerrige. Ja. Ja. Det vidste I sgu ikke. At I skulle på YouTube, hva'? Nå, det vidste jeg godt. Det var derfor, I lige kom og så hej, hva'? Eller lige at købe noget is. En kop kaffe. Og så er madpakken nede med at tage. Jeg går vel rundt og hygger i Linköping. Fantastisk hyggeligt by. Og der er ikke andet end sådan nogle brostensbelagte gader. Og som Hellum sagde, hvordan fanden kunne man gøre Rønne lige så hyggeligt. Jamen man kunne for eksempel gøre ligesom her. Man kunne smide bilerne ud. Ja. Superværelse. Nej, det der det er ikke udsigten, det er bare et billede på væggen. 2 lækre senge. Fjernsyn, skriveord. Masser af strøm. Fryskøl. Entrémøbel. Og badeværelse. Og et lille sødt køkken. Og hellere lave kaffe. Så er vi på vej ud i byen. Vi skal se, om vi kan finde et sted at spise. Så her går sådan en kanal. Kinda-kanal hedder det. Og vi drejer lige og kigger om lidt, så ligger der en båd, og der er vi inde og finde noget fantastisk mad at spise. Se der, hvor man sejler? Jo, man sejler nemlig over den sø der, ja. Når man sejler Götakanalen. Så kommer man ud fra Meno, derude af et eller andet sted. Ja. Og ind her, så sejler man i nogle roksen, og så hen til Baus
slusser, som ligger derinde et eller andet sted. Ja, og så kan man blive slusset op der. Vi skal lige ned og se det der. Det var faktisk. Så er der de gamle badebroer der. Og så står jeg lige her på en ny. Med sådan en flydefidus der ved siden af. Som man nok kan trække ind, hvis man hiver i snoren der. Ja, pilfingeraksel kan jo ikke lade være, vel? Nej, den er så fast. Så den plumper op og ned, så det er bare sådan en flydebro. Ja. Ja. Fint er det. Den er udløbet her, Kinderkanal, der løber ud i Roksen. Jeg trækker måske til at blive luftet ud, men døren lukker automatisk, så det er lidt svært. Kan man op med den, og så sige, bliv oppe. Nej, den duer bare til igen. Klik. Ja, flot er her. Borer. Og en norsk tulpejs. Brænde og en bænk at sidde på. Hvad står der på skiltet? Det er hvordan man skal bruge det. Nå! Hvad du synes, der er altså. Så har vi pakket, og så er vi klar til at tage afsted. Tak til Linköping City Hotel og Rand. Ja, så kom vi afsted. Og så kom regnen. Men her cykler vi jo så. Kinderkanalen hedder den. Kinda. Jeg tror bare, den hedder Kinda. Oh. Sådan. Det er dejligt at komme lidt væk fra biltrafikken igen og få lidt fred og ro. Fantastiske cykelveje, de har her. Det er jo helt vildt. Så stiger vandet her. Det skal jo så vi kan få de her både derinde. Nu går vi lige ned og kigger lidt nærmere. Og jeg er jo ikke den eneste. Jeg synes, det her det er interessant. Så hæver den sig. Stille og roligt kravler den opad. Så ligger der ikke nogen nede bagved, nej. Sådan. Så kan den jo altså ikke komme højere op. Så nu er der fuld tryk på vand. Så bliver det åbnet op til foran. Så bliver han så bare stille og roligt. Så var jeg inde bag ved porten. Så er lige bak. Og så ligger stedet, så var porten lige lukket til der.
Prøv lige at lægge mærke til slusevagten. Han eller hun står faktisk ovenpå den der port til bagbord på sydsiden. Lukker den til kassen. Og vedkommende lige med fjernbetjening og sørger for at lukke vandet ud og sørger for at lukke de der porte op og lige til det. Så lukker lige til det. Så kan jeg gå ned og åbne den ende der. Så kan de næste to komme ind. Fylder der vand ind. En masse vis bagved den her. Og det her bassin her, som så var fuldt før. Så bliver der så lukket vand ud. Ned til de to sejlbåde, der ligger dernede. Så er det nok deres tur næste gang. Det er bjergsluser. Så er den oppe. Invigningen skedde i Mem den 26 september 1832. Mem är den första slussen belägen in vid Slättbaken strax öster om Söderköping. Det var vår dåvarande konung Karl den 14 Johan som invigde Göta kanal. Halsar von Platen, han var inte med. Han avled redan 3 år innan och begravdes strax intill sitt livs storverk något öster om Motala. Göta kanal har 58 slussar och tillsammans med Trollhätte kanal så utgör hela sträckningen 64 slussar. Den högsta höjden över havet är 91,5 meter. Djupet är knappt 3 meter och detta tillåter fartyg som har den största längd om 30 meter och största nät på 6 meter att passera kanalen. Ja, das kann man. Så det er jo hele på vej over Göta kanalens akvadukt. Ja! Kommer det snart til Tjener, det er, hun får det? Der var vasket dæk på en dansk båd der, mens vi bare sidder her og feder den af.
langs Götakanalen. Imellem regnbyerne, eller hvad det hedder. Nej, det er ikke regnvejr. Det er flot. Vi drikker kaffe og kigger på kortvejr. Og så den der båd, vi har cyklet sammen med, Vasa-lægeren der, og Berg. Og så sidder vi der sammen med en masse andre turister og nyder livet, inden vi tager de sidste 18 kilometer nord om søen til Motala. Jamen det er jo bare fordi, vi har stået her på sådan en parkeringsplads, for lige at finde ud af, hvor det var, vi skulle cykle hen, jo. Nej, det gjorde heller ikke, at jeg tager skiltet på skolen. Og så skal vi lige have udstyret på igen, og så skal vi bare den vej ud. Og så ned og følge Götakanalen igen. Sådan. Så triller vi bare dernede ad. Så er vi i gang i det igen. Broen der har vi lige cyklet over. Og så er det ellers her, de bare bliver sluset op lige nu. Den er ved at fylde op ned bagved der. Så triller den. Stille og roligt åbner den op. Triller her. Og den bagerste del af den kan så lige knække og sidde med sådan et hjul her. Så er vejen åben. Og motorbåden ligger klar til at drøne igen. Jeg får den lige en gang med bagpropellen. Så er det bare tom i munden. Og så styrer han bare igennem der. Det er jo godt nok. Svensker der lige efter noget igennem der. Og så bliver den anden af. Han er ved at gøre klar nu. Nå, han er nok alene, så derfor tager det lidt tid. Han får den lige så går på pitten. Drøner han lige igen her. I en helvede start. Sådan. Sådan. Så bliver det lige pakket sammen herinde. 4 stykker ind i den næste bås. Båden er væk, og så er vi kommet hjem. Pumper vi simpelthen bare vandet ud, og så sænker vi båden og lige præcis der på det. Og bare på vej ned.
Så er jeg jo på vej. Jeg fiser efter Helle. Langs med den her Götakanal. Vi har lige været inde der, hvor der er 5 sluser. Skal jeg se, om jeg kan vende den anden vej. Jeg kan se, det her, jeg kører bag ved Helle. Vi skal et stykke henad her, og så skal vi under en jernbane og op til et hotel. Og udenom en hund. Hej! Og så var vi der jo. Lige pludselig. Så stod der Hotel Østermand. Og så var der bare ned ad bakken med cyklerne. Og hen om hjørnet der, få dem parkeret. Og så går vi ind og tjekker. Bortset fra regn i morges, så har vi altså været kørt i tørvejr. Men jeg skal da love for, at det er begyndt at regne nu. Og når den varme griselampe der, det bliver så lækkert. Nej, man kan ikke rigtig, man kan ikke kunne sige, hvor meget det pisser ned. Så kigger solen sgu da lige frem. Det er da frisk gjort af den. Man stiger hernede på vej hjem til hotellet. Cyklerne har vi smidt der. Fordi vi er taget ind i den her store butik. Så har vi skulle lige at købe noget slik, tror jeg. Helle gør i hvert fald, så kan hun ligge og spise slik og se tv. Det er sgu da fedt, det ikke regner mere nu. Nu vil jeg måske cykle en tur. Det ved jeg ikke, hvad det bliver til. Så, det finder ud af. Der står 2 Bornholmer-cykler der. Så har vi stået op til sådan en almindelig gråværs cykeltursdag. Det her, det er ligesom det, som alle sender hjem til udsigten fra. Nå, her har vi det, der er pakket sammen. Og så er det ned og få noget morgenmad, og så er alt cykelgearet der. Og så cykler vi sgu til Linköping. Så vi ved, at vi er klar til at få startet cyklerne. Vi er klar til dagens tur. Hvad klarer du? Ja. Og så kiggede jeg langs kanalen, hvor der er en danske båd. Den så jo, den kom ind i går. Og så er jeg inde bag ved bygningen. Der er så masser af plads til autocamper og fint service til dem med tømmetank og badeforhold. Og indenfor, hvor man køber kaffe. Med sådan en lækker fisk. Masser af lækker kage, men nu også der slik, opholdsrum, lunch med bøger og sandelig, om ikke hvis man kommer, at man også kan hente en masse brochurer. Og der er altså en cykel. Man kan sikkert nok også spille minigolf. Slet ikke så dårligt. Vær så god. Spændende, hvad vi kan få her. Men det ligner sådan et sted, hvor man kan få noget at spise. Det gør jo ikke noget. Og man kan sidde her i haven. I haven. I haven. Eller ved vandet, om det er det, man vil. Måske vi bare tager en plads der. Og får os noget at spise. Ja, ja.
2 burgere og et vand. Så det ligner næsten et dansk bord med sådan en hvid farve der i midten. Jeg mangler bare en givet ind den anden vej. Så var der ikke noget øl, så må vi jo tage et glas vin. Og så var der lidt ventetid, fordi han skulle lige have gjort rent, før han kunne lave noget mad til os. Men 5 minutter, det tager vi nok. Eller hvad tænker du, Helle? På med solbrillerne, så sidder vi bare og nyder. Godt, det ikke er regn, vi var. Og vi er jo tæt på vandet, kan man sige. Skål. Skål. Så tænker jeg, at vi kører en akvadukt her. Så kører vi heroppe på en fin sti langs med vandet. Og det er så fint. Men nedenunder, så kører bilerne altså. Her sejler vi, og her cykler vi. Det er så fint. Endelig. Så er min Google Maps. Om 500 meter. Så er destinationen der. Hold kæft, jeg har glædet mig til det længe. Så må vi se, om vi kan finde en. Der går folk jo bare midt på gaden. Nå. Vi skal nok over vejen der. Ellers ikke er så mange biler, der kører ud sgu være. Sådan. Og der i skyggen. Der holder Elie. Juppie. Så er vi ude og cykle sammen med, eller ved, Kinderkanalen. Vi tager den lige en tur sydpå, til vi finder en bro. Og så skal vi jo tilbage igen. Der er sgu en bro der jo. Det var alt for tidligt. Nå, pyt. Den snupper vi. Når vi så kommer over broen her, så viser det sig jo så, at på den anden side af Kinderkanalen, så er det altså ikke en cykelsti, så er det en gangsti. Og som Helle sagde, så cykler vi ikke, når vi er gæster. Ja. Så kan du gentage, hvad du sagde. Ja, skal vi finde en bænk? Og så sluttede vi den dag med en pizza. En lækker en for øvrigt. Vi ses i morgen. Så er vi klar til den næste sidste dag. Næste sidste cykeltur. Vi skal også ud og sejle i dag af planen, så vi skal herned og følge kanalen hen til en sø.
Der er nogen, der tager afsted der. Dem følger vi bare efter. Og det der, det er så det nærmeste, jeg har været på Götakanalen førhen. Når vi har kørt i bil på vej til Södertälje og besøge Krets, så har vi jo kørt over der, og så har jeg kunnet kigge ned og se. Det er jo Götakanalen, der er dernede. Den skal vi ned og følge en gang. Det er så det, vi gør nu. Det er vi nødt til, jo. Og så er det vist lige på tide at få vist, at hvilken del af Götakanalen vi har kørt på. Det er den her strækning. Og så se den nede fra i den anden side. Der er den der altså. Det der silobyggeri. På kanten af Götakanalen i Söderköping. Byen er smuk, kendt for sin is og sin fantastiske historie. Det er her, vi skal overnatte. Men inden vi gør det, så tager vi lige ud til endestationen, altså hvor Götakanalen løber ud i Østersøen, ud til sluserne Mem og tilbage igen. Så sidder vi her og nyder en lille en og kan kigge på skiltet, hvor langt vi har cyklet. Sådan. Det dyreste. Også det mest kedelige af de hoteller her. Nå. Men vi er ved at gøre klar til at tage afsted. Slut for vores Götakanals cykeltur. Vi er på vej ned til en sluse hernede, så tænker jeg. Og så kører vi et lille stykke ved siden af kanalen. Og så er vi ved bilen, og så skal vi bare hjemad til Bornholm. Så er vi ved at pakke bil. Herfra. Og så hjemme. Så sidder vi her og får tiden til at gå. Klokken 5 skete der en ulykke. Det er jo klokken ved at være 18:30, og så skulle vi snart være klar til at kunne komme videre. Jeg kan se noget langt sted. Så det varer sikkert nok ikke længe, inden vi får lov til at komme videre.
Så er vi hjemme igen. Sådan en cykeltur på Götakanalen, det kan altså fint anbefales. 4 dage har vi brugt om at køre frem og tilbage imellem Mem og, hvad hed den? Motala? Ja. Ja. Hej hej. Hej.